Animationsskolen blev egentlig grundlagt i 1988, kursusstedet i frem til 2003, og i 2003 blev vi nationaliseret, det vil sige, vi kommer under den danske stat, og fra det øjeblik kan vi udbyde det, der hedder en professionsbacheloruddannelse. I think it's a very vivid place. I think generally, if you look at the students, you see them pretty happy with what's going on here. I don't think it's like a school. Det er meget selvstudie. Det meget tiden er det lektier, og den anden halvdel af tiden, der er det, hvad kan man sige, frivilligt, de man bare gerne vil følge med. Altså, der er rigtig mange udlandske elever. Altså, det er et meget internationalt skole. Hvordan de finder ud af den her skole, den ligger her, og de kommer op og alt, det aner jeg ikke, altså. Engelsk på B-niveau, en gymnasial uddannelse. Og så laver man så et portfolio, som man sender ind. Og det portfolio, det kigger skolen sig igennem. Kommer du igennem, skal du sidde til testen og senere hen til samtale. Et storyboard og et design af en karakter. Hvis eller ikke flere, flere ja. Og hvad hedder det? Baggrunden. Baggrundens tegning. Nu er det en ny festival, og det udspringer af det animationsmiljø, vi har i her i Viborg, som Danmarks animationshovedstad. For det er vi. Det at have nogle gode muligheder for unge mennesker, det at have nogle gode uddannelsesmiljøer, det betyder rigtig meget. Men vi skal også gøre det attraktivt at komme hertil. Jeg har jo taget The Drawing Academy, hvor vi har lært at lave klassisk tegnekunst. Og derudover så er jeg også i gang med medieskolerne lige nu, for at lære de, hvad kan man kalde det, de grafiske færdigheder på en computer, til at kunne komme ind på animationsskolen, og derudover så er jeg også bare tegnet og læst. I 2003 var vores ambition, vi har et slogan, der hedder Visual Excellence for the Media Business. Og det går ud på, at hvis man skal klare sig i konkurrencen på det internationale mediemarked, så skal man have nogle meget, meget høje kompetencer. Så det vil sige, at det, der egentlig definerer alt det, som vi går og laver, det er, at vi ønsker, at folk, der går på den her uddannelse, de er så stærke, at de kan gå ud og få job over hele verden. Jeg håber på at få en fremtid inden for spil. Fordi jeg godt kan lide det elementet med, at man selv har et valg, og man selv styrer karakteren i spil og historien og styrer igennem det. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at lave reklame. Jeg tror bare, jeg vil starte stille og roligt og tage de ting, som det kommer. It's not a heavy place to study. It's a very cheerful environment to study in. And I mean, we're teaching animation here, and it's not economics or law school. So it's a very special school in that way. Så vi har nogle uddannelser her, som for det første er fagligt gode, og så har vi derover et uddannelsesmiljø, som jeg ikke har andre steder. Altså det her med animationsuddannelsen, det er jo noget helt unikt. Altså vi plejer gerne at sige, at det er en af top 5 uddannelserne i verden inden for sit felt. Det er fordi vi satte baren så højt, fordi vi sagde, at det her det handler om at uddanne folk til det højeste niveau, som de kunsthåndværkerne er. Så har branchen investeret rigtig meget tid og penge for den sags skyld også i det her sted. Og det vil sige, at vi er branchens sted. Og det gør jeg, fordi vi kan se, at uddannelsen vokser. Og et kreativt miljø på den gamle kaserne med animationsskolen. Der kommer flere studerende, der bliver lavet nye uddannelser. Og vi har jo set, at der er mange virksomheder, der springer ud. Så det er godt at komme ud til
til sådan Viborg omegnen og fortælle, hvad ligesom du siger, hvad det kan bruges til, hvad animationsmediet er godt for. It's a very special school in that way. It doesn't mean that it's not hard. It's a hard work. It's long, long hours. It's not 9 to 5. It takes much more time. But I think they're all very dedicated. And you need to be a very specific person to learn and work in animation. Jeg tror, der er rigtig store muligheder i at lave sådan en festival, der fortæller om, hvad vi kan. Og den her animationsfestival kan jo betyde, at det vi har noget uddannelsesmiljø, og det vi har, der sker noget, det kaster noget turisme af sig på lang sigt. At folk kommer rejsende til for at se, hvad i verden er, de har gang i Viborg. We actually try to have them combine their studies and the festival, so they can actually enjoy both of the worlds. So they still had a lot of school things to do, but they were also involved in the festival activities.